og så når vi kommer til kort, tror jeg. Det ser godt ud, hva' Else? Nej, det er min. Det er min. Vi sætter strøm til. Så er vi 0,2 herovre. Ja. Jamen nu er det fordi, nu har vi taget lidt mere ledning ned i vandet. Ja, præcis. Hvis vi tager lidt mere ledning op, så burde der være mere spænding på. ja. Så... Men altså, jeg kan mærke strømmen her. Det kan du, okay. Så altså, man kan sige, det er rigeligt nok til at se. Altså, hvis fisken, eller hvis sælerne de tager den her, så er de ligeglade med strøm, vil jeg sige. Ja. For jeg kan mærke det i fingrene her. Ja. Ikke noget, der gør ondt. Nej, men i deres snurhår, det er jo det. Der var helt sikkert en reaktion, var det ikke der? Jo. Wow. Det virkede. Det var slet ikke. Så du det? Ja. Den er der. Fantastisk. Jeg har set, den er der allerede den første. Det er i hvert fald ikke fisken, de er bange for. Jeg er klar over det, når lyst det er. Nej, altså, man kan stikke fingrene ned. I er vel ikke i nærheden af den, når den er herinde? Nå, lige der. Så 616. Ja, det prøver vi. Det er ikke sikkert, det går så nemt. Fordi nu har de jo haft en dårlig oplevelse med det der.